Når soens unger er blevet 3-4 uger gamle, bliver de fjernet fra moren, og soen kommer over i den her boks og ligger i halmen og slapper af. Hun har brug for at slappe af og være væk fra ungerne. Hun ligger der så i 2 dage, torsdag og fredag, og bliver derefter flyttet over i en boks. Det er dem, der er herovre. Og så er hun klar til mandag eller søndag, det er altid mandag og søndag, hvor hun så bliver insemineret. Det var det, som I så, jeg gjorde lige før. Imens så går ovnen frem og tilbage her i mellemgangen, og om lidt så vil jeg vise jer, hvordan jeg gør.
Ja, der skete det, at det går aftes, da jeg var ude at fodre, der fik jeg ikke lukket den her automat ordentligt, med det resultat, at nu er der en hel masse foder, der er løbet ned på gulvet. Ham, der kom og skulle fodre i morges, han så den store bunke foder, der lå, og nu må jeg så indrømme, at det er min fejl. Jeg skulle have haft trukket så meget i håndtaget, at den havde lukket sig helt, men det har jeg altså ikke gjort. Så nu må jeg se at få fjernet alt det gamle foder, der ligger her. Jeg har lige set, hvordan at jeg inseminerede grisene over i den anden stald. Cirka en uge efter, så bliver de flyttet herover, og her er de så i cirka 2 måneder. Den tredje måned, cirka en uge før de skal fare, der bliver de flyttet over i nogle andre bokse. I så lige, jeg var ved at hjælpe en so med at fare lige før. Den lå inde i en boks, hvor der var røde lamper, som de små grise kunne ligge ind under. Og der kan vi sådan tage os lidt af dem. Ja, det er meget forskelligt, men det er alligevel det samme og det samme. Så det er meget nemt. Ja, nu har vi set, hvordan grisene er blevet insemineret, de har faret, og når de små grise er cirka 4 uger gamle, så bliver de flyttet herhen til den her gård. Det foregår hver torsdag. Hver tirsdag bliver der solgt grise. De grise, som er nået op på en vægt af 30-32 kilo. Manden, som ejer gården, han har 4 gårde, hvilket gør, at grisen kan blive flyttet fra den ene gård til den anden. I skal prøve at se, at der lige kommer en ny grise i dag. De er kommet over fra den første gård og er så blevet flyttet hertil. Og nu vil vi prøve at gå ind og se på dem. Værsgo at gå med. Ja, som I kan se, så er der lige kommet en små nye grise her i dag. De er lige kommet over fra den anden gård. Så i går var jeg henne og gøre rent her og spule over det hele. Det er et hårdt arbejde. Nu skal de så fodres, og jeg skal se, hvordan de har det, om de har det godt alle sammen. Det er altid mig, der fodrer hver morgen og aften her. Det er mig, der har ansvaret, fordi ejeren har fundet ud af, at når det er mig, der fodrer, og jeg gør det forsigtigt, i stedet for at overfodre dem, hvis de får for meget mad på en gang, lige når de kommer væk fra deres mor og mælken, og selv spiser en hel masse, så får de tynd mave, og det giver en masse problemer. De problemer har jeg ikke, fordi jeg er meget forsigtig, når jeg fodrer. Jeg giver dem lidt i begyndelsen, og så efterhånden mere og mere. Og det resulterer så i, at de tager godt på og har det godt. Hvis de får for meget og får tynd mave, kan de også risikere at dø af det, og det er jo ikke så godt. Så derfor så er det mig, der står for det.
Herinde der har vi et automatisk fodringssystem. Vi kører fuldstændig af sig selv. Det eneste, jeg skal gøre, det er at komme og kigge til grisen. Se om der eventuelt er nogen, der er døde. Få dem fjernet. Se om der er nogen, der er syge, så de kan få noget medicin. Det er det eneste, jeg skal gøre. Jeg kommer her morgen og aften og kigger til dem, og så tager jeg hjem. Ja, skal vi tage hjem til mig? Vi ses. Jeg elsker dyr, og det har jeg altid gjort lige siden jeg var helt lille. Da jeg var dreng, var jeg altid meget, meget interesseret i alt muligt med dyr. Jeg havde hunde, høns og papegøjer, og ja, jeg vidste ikke rigtig, hvad jeg skulle lave, når jeg blev voksen. Jeg tænkte på måske noget med papegøjer, men det vidste jeg ikke rigtig. Men i hvert fald så var det min store interesse, og den voksede og voksede. Nu har jeg faktisk 4 papegøjer og 2 hunde og katte og 3 høns. Før havde jeg faktisk også 2 heste, men dem var vi nødt til at sælge, fordi nu har vi 2 børn og 2 drenge. Så dem har vi solgt for at få lidt mere tid sammen med børnene, imens de vokser op. Jeg vil hellere bruge min tid sammen med dem, lege med dem, og jeg skal også lave noget i min fritid. En gang imellem tager jeg også ud og fisker. Når jeg tænkte på min fremtid dengang, og hvad jeg skulle lave, så spekulerede jeg jo på, at godt nok var jeg døv, men jeg ville gerne arbejde i zoologisk have, for eksempel, i Odense. Jeg ville gerne prøve, om jeg kunne komme i praktik. Men det var svært at komme ind, så det opgav jeg. Så i stedet for, så ville jeg prøve at arbejde med køer. Men det var meget hårdt. Så det havde jeg heller ikke lyst til. I stedet for, så ville jeg så prøve at arbejde med grise. Jeg hjalp min onkel på hans gård. Det har jeg i øvrigt gjort lige siden jeg var helt lille. Så jeg synes, det var nemt. Og jeg fandt ud af mange ting hen ad vejen, og jeg havde stadigvæk ikke helt besluttet mig for, om det var det, jeg ville. Først skulle jeg også lige på Nyborgskolen. Derefter kom jeg så i en praktik, hvor jeg var i 6 måneder. Og der besluttede jeg så for, at det ville jeg gerne. Godt nok, så skal man også arbejde i weekenden, men det er ikke noget problem. Jeg vil ikke købe min egen gård, det har jeg ikke råd til. Jeg vil hellere arbejde hos en, som har en gård, og så er jeg fri til at tage hjem. Der er nogen, der spørger mig, hvorfor jeg kan lide at arbejde med grise. Og en ting er for eksempel, at jeg kan jo ikke høre, hvor meget de larmer. Og jeg synes egentlig også, det er meget sjovt. Der er nogen, der synes, det må være frygteligt ulækkert. Men det passer godt til mig. Og sådan er vi jo så forskellige alle sammen. Jeg synes, det er sjovt.
Det er nemt at se, om en gris er syg. Man kan se det på dens øjne. Eller man kan se, at den skriger. Og så får den så noget penicillin. Det kan også godt være, at de får feber, eller at de ikke vil spise noget. Så får de også noget penicillin. Så skriver man så op på en seddel. I så de der sedler, vi havde over i stallen. At nu var der en gris, der ikke vil spise. Så tager man og fjerner maden. Giver den noget penicillin, og næste dag så er den rask. Jeg er uddannet på teknisk skole, dyreassistent i Kolding. Jeg havde lidt svært ved at skrive dansk. Nogle ting var svære, nogle ting var nemme. Hvis det var nogle spørgsmål, man skulle svare på, så synes jeg, det var nemt. For eksempel, hvorfor grise kunne udvikle sygdomme, og hvilke sygdomme de kunne have i munden osv. Det synes jeg var nemt nok at svare på, når det var noget med grise. Men hvis det var noget med andre dyr eller noget med naturen, så havde jeg lidt større problemer. Men jeg kæmpede mig i hvert fald hele vejen igennem, og jeg bestod også alle fagene. Og nu har jeg så fast arbejde, fuldtidsarbejde. Og det er jeg glad for. Da jeg begyndte at arbejde over på gården, der gik det lidt med fakta og gebærder sammen med de andre, og vi skrev lidt sammen. Og de fandt ud af, at jeg kendte godt de forskellige udtryk. Og jeg viste dem nogle tegn, for eksempel tegn for at vaccinere, eller give medicin med sprøjte. Så nu kan vi så bruge nogle af de der tegn sammen. Hvis den ene vil sige, vil du tage over og inseminere, og alle sådan nogle ting kan man så bruge. Også for eksempel tegne for at spule, kan vi bruge. Så det er ikke nogen problemer at kommunikere. Hvis der er nogle ord, der er lidt svære at forklare, så skriver vi sammen. Der er dog en, og det er ham, som ejer gården. Han er jo aldrig sammen med os. Han kommer jo bare lige en gang imellem for at tjekke, om det hele er i orden. Så han kan ikke. Men vi tre, som arbejder sammen, vi kan godt forstå hinanden. Og de kan lidt tegnsprog. Altså, der er jo sket meget nyt. Før i tiden, der havde vi for eksempel nogle meget, meget tunge fodervogne. Man skulle gå og skubbe, og så selv hælde foder over til grisene. Nu har vi fået sådan nogle foderautomater, hvor fodret kører i nogle rør, som hvert rør går ned til en gris eller til en boks. Rørene bliver fyldt op. Når de alle sammen er fyldte, så kan man trække i et håndtag, og så får alle grise mad på samme tid. Og kan gå i gang med at spise. Vi har også fået sådan et moderne vaskesystem. Man kan sætte sådan en sprinkleranlæg på en hane i loftet, og det kan så gøre hele lokalet vådt. Og efter en halv time, så er det nemt lige at spule alt snavset af. Så det tager bare en 2-3 timer, og så er man færdig. Det kunne ellers være noget af en hård omgang før i tiden, og det var jo også noget, der tog lang tid. Så tit sover man ikke færdig før sent om aftenen. Nu er jeg helt sikker på, at jeg har fri, når klokken er 4. I min fritid, der var jeg meget ivrig fodboldspiller før i tiden. Der trænede jeg i en hørende fodboldklub. Og vi havde også fint nok med at forstå hinanden. Blandt andet, hvordan at man skulle lave strækøvelser, når vi varmede op. Ikke nogen problem. Og vi havde det godt sammen, og vi festede. I min fritid kan jeg også godt lide at tage ud og fiske sammen med mine døve kammerater, eller også er der nogle hørende med. Det er heller ikke noget problem. Og selvfølgelig så går vi tur med hundene. Og vi tager meget sjældent ind til dyngehuset, for vi har ikke så meget tid. Vi har også noget, vi skal lave her i weekenden, ud over at arbejde. Vi skal også lave noget herhjemme. Gøre rent ved papegøjerne og hønsene. Og jeg skal ordne have. Jeg skal lave noget i huset. Det er et stort arbejde, men jeg kan godt lide det. Vi har to drenge. Den ældste, han er 3 år. Og den lille, han er snart 1 år. Ja, det er jo to hørende børn, og
Vi to er jo døve begge to. Men det er ikke nogen problem for os at snakke sammen og kommunikere. Det er faktisk sjovt. Det er spændende at se, hvordan det kommer til at gå med dem. Den ældste, han er meget interesseret i at tage med mig på arbejde i weekenden. Selvom han samtidig godt kan blive lidt bange over alarmen. For eksempel udluftningssystemer, sprinkler og så videre kan larme. Det kan jeg jo ikke høre, fordi jeg er døv, siger jeg så til ham. Men han synes, det er sjovt alligevel, og han vil gerne med. Ja, hej hej. Yeah.